Så vi får en hurtig og massiv bevægelse væk fra den fossile energi, og det rammer jo selvfølgelig norsk økonomi, fordi EU de begynder at lege storpolitik, og de vil hellere støtte Rusland og sørge for, at de ikke går helt rabundus, og så må Norge jo klare sig, som de bedst kan. Og det betyder, at norsk landbrug og udkantsregioner, de kommer i krise. Endelig begynder man at se i øjnene, at det har aldrig været meningen, at der skal bo mennesker i Nord-Norge. Og som vi siger i Danmark om tilsvarende region Vestjylland. Hvem har sagt, at der skal bo mennesker i Vestjylland? Og hvis de gør det alligevel, er de så ikke selv ude om det? Det er lidt den tanke, man også kan sige, at hvis mennesker stadigvæk vil bo i fremtiden i Nord-Norge, så er de ved Gud også selv ude om det. Ikke? Det kan ikke være den norske regering, eller det norske samfundsproblem. Så norsk landbrug og norsk udkantsregion, de kommer in deep shit. Samtidig falder prisniveauet i Norge, og det skulle jeg helt så sige, det vil jeg også synes var passende. Og det glæder vi danskere også til. Og det vil sige, og ingenting er jo så skidt, at det ikke er godt for noget. Det betyder, at almindelige mennesker andre steder fra, de begynder at have råd til at besøge Norge. Ikke? Fordi nu er priserne sådan ved at være sådan lidt rimelige og forståelige. Ikke? Og det vil sige, at der kommer flere turister. Og det kan da være, at Nord-Norge kan overleve på det et stykke tid. I hvert fald om sommeren. Ikke? Det er vel også det eneste tidspunkt, det er ved at være der. Jeg har hørt fra min steddatter, der havde været i Båtsfjord, at det var stort set kun en blanding af psykiske sygdomme og alkoholisme, hun mødte der. Så det siger noget om hvordan det nu er at bo deroppe. Ikke? Så vi får en turismeindustri, der vokser, fordi folk har råd til at komme der, når prisniveauet er faldet. Og vi har den situation, det er jo ked af at sige til den her forsamling, at de der 120.000, der direkte er beskæftiget i olie- og gassektoren, ja, I skal altså omstille jer. I skal finde ud af, at der findes en verden uden for olie- og gasindustrien. Det ved jeg godt, I er svært ved at forestille jer, men believe me, der er et liv der efter olie- og gasindustrien. Og I skal måske begynde at overveje at finde det allerede nu. Ikke? Vi får reduceret skatteindtægter, og det har gjort det svært at tackle aldringsproblematikken. Vi har jo en udvikling, både i Danmark, men også især i Norge, en udvikling af de der store årgange fra 1980-tallet, ikke? Jo nok de fineste årgange, der nogensinde er produceret i Norge og i Danmark. Men det er jo altså forudsigeligt om 10 år, så er de godt op i 70'erne. Ikke? Dengang, hvor pensionsfonden så ud til at være fuld af penge, var det jo ikke noget problem. Men lige pludselig er der ikke så meget at rute med. Så hele pensionsproblematikken skærpes, så jeg vil mene, at man i Norge gjorde klogt allerede nu at forsøge at hæve pensionsalderen, ikke? Fordi hvis ikke der er så mange penge, og folk samtidig lever længere og længere, jamen så går det jo ikke, hvis folk ikke leverer nogle flere år på arbejdsmarkedet. Så det kan være, at I får demonstrationer her i Norge, sådan som de har dem i Frankrig for tiden. Ikke? Men måske er det klogt at tage den slags beslutninger i tide. Der er manglende norsk investering i innovation, og det giver sig udslag i, der er ikke så meget at komme efter, og derfor vil man i stigende grad i fremtiden se tilbage med sådan nostalgi på årene 1990 til 2020, som den norske guldalder. Dengang, hvor det var sjovt at være nordmand, nu er det år 2030 blevet ligesom alle de andre steder. Her har vi så de 4 scenarier. Og man kan jo diskutere lidt om, hvilke konsekvenser de vil have. Hvis vi prøver at se på bilsalget, så vil det inden for det første og det der business as usual scenarie, der vil det have den konsekvens, at der stadigvæk er forbløffende mange biler, som kører rundt på benzin og diesel. Selvfølgelig er der sket en vis udvidelse af det hybride, men det er jo til at overskue. Går vi over og sammenligner med den umiddelbare modstykke, nemlig klimaaftalen, så har vi fået en voldsom vækst i det hybride, og en voldsom indskrænkning i benzin og diesel. Går vi ned til hvert land for sig og uventet hurtig teknologiudvikling, altså rigeligt med energi, også der begynder det hybride at vokse, men benzinen den holder sig der noget endnu. Og endelig har vi den vildeste udvikling med hensyn til bilsalget, og det er i det sidste scenarie omvæltning, hvor næsten det hele er blevet til strøm, til elbiler, og der er en lille smule hybrid. Der er godt nok nogen inden for energisektoren og bilproduktionen, der skal omstille sig ganske voldsomt. Men der er jo trods alt lang tid frem til 2040. Der er 30 år. Hvis man prøver at tænke 30 år tilbage, det vil sige til 1980,
og ser, hvad der er sket der, så kan man jo sådan set godt forestille sig, at der kan ske en hel del i de kommende 30 år. Man kan også se på energiforbruget i de 4 scenarier. I verden som nu, der kan I se, der stiger forbruget af kul støt og roligt fortsat med de konsekvenser, det har, og hvor olie og gas, de har relativt stort set hver sin andel, den samme andel. Så der er ikke den store forandringer, bortset fra, som sagt, at kullet det stiger. Og går vi igen til den omvendte, nemlig klimaaftalen, ja, så kan I se, at der får man virkelig skåret ned i brugen af kul. Det interessante er, at olie og gasses andel af det samlede energibrug er den samme som hele tiden, og det er så andre energiformer, der overtager kullets rolle. Går vi ned i omvæltning, den vildeste mulighed, så kan I se, at kullet det falder, og at anden fornybar, den stiger, og at atomenergi, den begynder også at se noget ud. Og den ser mindre ud, end den reelt er, fordi der er den her time lag mellem, at man beslutter at investere i atomenergi, og indtil at kraftværkerne står. Så hvis man havde forlænget den her 10 år frem, så vil man se, hvor utrolig meget atomenergi kommer til at fylde i det scenarie. Man kan også sådan for sjov skyld prøve at sammenligne perspektiverne for væksten i norsk bruttonationalprodukt i scenarierne rigelig med energi og verden som nu. Altså verden som nu, hvor det er lykkeligt, høje energipriser, og Norge strinter derudad, og så rigelig med energi, hvor oliepriserne er lave. Og I kan jo se, at det har betydelige vækstmæssige konsekvenser frem til år 2040. De forudsætninger, der ligger for den her udvikling, det nederste, altså det mere pessimistiske, er ovenkøbet en forudsætning om, at man tager så utrolig meget sammen i Norge for at omstille sig, for at bare holde den vækst, man har. Så det er betydelige forskelle, man kan løbe ind i her. Og endelig kan man jo sådan sammenligne det overordnet, og så kan man sige, at verden som nu, den har en global efterspørgsel efter olie, som stiger voldsomt, og man har forøget beskæftigelse i Norge, høj norsk BNP-vækst. Måske skulle man i stedet for at kalde verden som nu, så kalde det norsk nirvana, eller sådan noget. Det kan vel ikke blive bedre, ikke? Hvis man ellers går ind for materiel vækst, så det er der selvfølgelig nogle hellige nogen inden for godhedsindustrien, der mener ikke godt. Men hvis man godt kan lide materiel vækst, så skal man håbe på det her. Og omvendt, når vi ser på klimaaftalen, ja, det er jo en global olieefterspørgsel, der falder, og en global gasefterspørgsel, der stiger en smule, ikke sandt? Vi har ganske vist så alligevel en høj norsk BNP-vækst, så man kan sige, at det er Norge på den grønne gren, trods alt, selvom det bliver et mere grønt samfund. Går vi ned og ser på rigeligt med energi, så har vi den situation, at det er nærmest, at vi har for meget af det gode. Og det betyder, at norsk økonomi er i krise, fordi der er meget overudbud af energi, og der kommer nye energiformer, også fossile, nemlig skifergas, som er med til at ødelægge markedet. Og endelig så har vi den, der hedder omvæltning, som jeg vil også i mit stille sind omdøbe. Jeg vil ikke kalde den omvæltning, jeg vil kalde den deep shit, fordi her går det virkelig skidt. Fordi olieefterspørgselen, den falder. Gasefterspørgselen stiger ganske vist, men der er masser af den. Vi får CCS, og vi får atomkraft, og vi får gas fra Rusland, så man er ikke så interesseret i den norske gas. Det vil sige, at den norske BNP-vækst er ret jammerlig. Så kan man jo se på disse 4 scenarier, og det kan I jo gøre i jeres stille sind, og så kan I jo overveje, hvilket af de her scenarier er det mest sandsynlige. I kan også overveje, hvilket af de her scenarier er det mest ønskelige. Og jeg har en lumsk anelse om, at der ikke er sammenfald mellem det sandsynlige og det ønskelige. Og derfor kan man måske stoppe op til sidst og så sige, og hvad gør vi så ved det? For jeg vil da godt vende tilbage til enhver fremtidsforskers mantra. Fremtiden er noget, vi laver selv, og det starter fra nu af. Tak fordi du har pænt efter.